Dette er et billede fra et af Danmarks mest særprægede værtshuse. Det ligger i Odense og hedder Frank A. Opkaldt efter en højst original værtshusholder ved navn Frank Marius Andersen. Frank A. samlede på nips, vaser, figurer og billeder, og alt blev med tiden opstillet og udstillet i hans værtshus. End ikke en bombe kunne standse ham. Dagen efter, at naboen Fyns Stiftstidende var blevet sjalporteret i maj 44, gik den rystede kromand i gang med at bygge sit livsværk op igen. Frank A. havde en svaghed for hunde. Da de som regel døde i en tidlig alder af al den gode mad, de havde alt for let adgang til, nåede Frank A. at have en hel række hunde i sit liv, som han for nemheds skyld alle kaldte for Bips. Den store kærlighed til bipserne udmyntede sig i en kæmpe hund, som er blevet til et vartegn for Frank A., men også en turistattraktion i H.C. Andersens fødeby. Hunden er en meter høj, en halv meter bred, vejer 98 kilo og har fået navnet Tobias. Oprindeligt havde den lysende ildøjne og en pipe i munden, som den røg på ved hjælp af en sindrigt anbragt elmotor. Pipen blev dog stjålet så mange gange af souvenirjægere, at restauranten opgav at erstatte den. Tobias selv forsvandt også nogle gange, men det var et udslag af gæsternes løjer, og den vendte altid tilbage igen. Men så en dag for 7 år siden gik det galt. Tobias blev stjålet igen, men denne gang vendte den ikke tilbage. Den nuværende restauratør, Poul Werner Hansen, kunne dog ikke forestille sig et Frank A. uden den kendte hund. En ny, imponerende vovse har fundet sin plads på fortorvet uden for Frank A., men som lænkehund. Så du den historie? Ja. Godt. Det er sådan en lille historie ude fra den store verden, og den er